Ikke alle overlader det til det offentlige at stable aktiviteter på benene. Nogle tager initiativ selv, ligesom man kan sige, at højskolen og Arkitekhøjskolen også er noget, der starter på et privat initiativ. Så er der i musiklivet i Viborg, her taler vi om undergrunden, det rytmiske musikliv, det er nemlig længe manglet ordentlige øvefaciliteter. Derfor er en gruppe af disse øvelokale løse unge, gået i gang med at omskabe Viborgs gamle elværk til et undergrundskulturcenter, der blandt andet skal rumme øvelokaler til de lokale musikere. Lad os prøve at kigge lidt på elværket. Midt i en af Viborgs gamle bydele ligger det tidligere elværk. Elværket lukkede i 1976 og har siden stået ubenyttet hen. Men så fik en gruppe unge en god idé. De havde længe savnet et sted at være. Et sted, som var deres, helt og holdent. Et kulturelt mødested for de unge. Vi har mødt en repræsentant for de unge i Viborg. Jeg sidder som repræsentant for en forening, der hedder Kosmonauterne, som havde sit udspring i 1987. Vi er 15-20 medlemmer, og vi har lige fået bevilget 33.000 af Viborg Kommune til at sætte det her i stand. Det er så som penge, der skal række 1992 ud, og efter det så er det meningen, at vi så skal være selvfinansierende. Og vi fungerer som katalysator for undergrundskulturen i Viborg, det vil sige, at vi arrangerer koncerter, houseparties, teaterforestillinger og udstillinger og sådan diverse happenings. Og lige nu befinder vi os i et af de rum, som vi har fået. Vi har fået i alt 7 rum i en kælder. Der vil så være mulighed for øvelokaler og atelier. Et rum, hvor vi kan vise storskærmsvideo. Et rum, hvor vi kan holde fest. Og så det her rum, som vi selv kalder caféen. Men de 7 rum i kælderen på det gamle elværk trænger alvorligt til en kærlig hånd. Der hører altså en hel del forpligtelser med til dette ungdommens kulturhus. De lokaler, som vi har fået, skal vi selv sætte i stand. Og eftersom de fleste af os har almindeligt arbejde ved siden af, så bliver det mest sådan nogle intensive arbejdsweekender, vi holder. Og eftersom vi først fik pengene den 1. januar, så er vi ikke kommet så langt endnu. Men vi har en deadline, der siger, at vi skal være færdige 1. marts, midt i marts. Skulle det hele stå klart. Ja, nu står jeg her uden for hulen sammen med Lars. Og Lars, du kommer ned fra Kosmonauterne og fra elværket i dag. Vi så lige indslaget her, at I har fingrene i kulturkassen, hvor I har scoret 33.000 til at starte jeres projekt. Er det et realistisk beløb til at få sådan et stort projekt op at stå? Jeg synes faktisk, det er et meget realistisk beløb, når man tænker på, at vi faktisk gik ind selv og lejede huset. Og altså på eget initiativ. Vi regnede selvfølgelig med og håbede på noget støtte fra kommunen, som vi så også fik. Og så de 33.000 synes jeg er meget realistisk, og det er et godt beløb, og vi er glade for, at vi har fået det. Altså det er ligesom det kan sætte. Altså det vi regner med, det er, at vi vil køre huset på en slags medlemskontingent, altså nok mere et symbolsk beløb end et egentligt kontingent. Så de 33.000 skal bruges til at simpelthen bare sætte det i stand dernede og få lydisoleret f.eks. øvelokalet, ikke? Og forskellige ting, som koster mange penge. Ja. Tror du så også, at alle byens borgere her i Viborg, de er interesseret i sådan noget kultur? Tror du ikke heller, at de vil have ungdomsboliger for pengene? Jo, altså, det kan da godt være, men altså, nu er det kulturkast, og jeg synes egentlig selv, at der i lang tid har været en efterspørgsel på et hus ligesom det her. Altså for mange. Altså der er mange, der har synes, at vi har manglet sådan et sted, som vi nu er ved at oprette her. Ja, hvor mange medlemmer var det, du sagde, I var dernede? Altså egentlig medlemmer kan man ikke sige, hvad er, men altså vi er omkring 15 stykker nu, men altså vi regner med, at altså, når det kommer i gang, så er der andre folk, der også gerne vil være med dernede. Ja tak, det lyder godt. Musikken vi hørte herinde, det var et af de bands, som øver nede på elværket, og de hedder Augusta. Jeg synes, vi skal gå ind og lytte på dem.
Where you go? He's got nothing to do. He's got the gun and he's ready to blow. What up? What up? What up? What up? Ja, det lød jo rigtig godt. Augusta her er et af de bands, som har fået lov til at trykke den af ned på et af de højeste spillesteder her i Viborg, nemlig Jens Langkniv. Og Jens Langkniv er også et af de steder, som igen er baseret på frivillig arbejdskraft. Og vi har været på besøg. Dag, mit navn det er Niels Ole Petersen, og jeg er en af 7 medejere på det nye spillested Jens Langkniv her i Viborg, som startede den 4. oktober 1991. Vi er et nyt spillested, som primært beskæftiger os med rytmisk musik og også genren jazz og garagerock, specielt fra England og USA. Og inden vi fortsætter, så synes jeg, at vi kan komme ind for at se, hvordan tingene ser ud. Hvad får du i løn for at være her? Jeg får ingen løn. Jeg er en af de 7 medejere, og så er der nogle frivillige hjælpere også. Der er ingen af os, der får en løn. Altså, vi prøver at få det til at hænge sammen ved at give vores frivillige arbejdskraft. Og så for interessens skyld og for at sætte liv i Viborg, ikke musikmæssigt og kulturelt. Jeg synes, vi er kommet godt i gang, og vi ligesom vokser med opgaverne og bliver mere professionelle. Og jeg tror på, at vi har en længere eksistens, og jo mere alsidige vi bliver, og jo dygtigere vi bliver, jo mere spændende bliver musiklivet også i byen. Og jeg synes ligesom, at på nuværende tidspunkt, der er vi i hvert fald en af foregangsmændene til, at der sker lidt mere i byen. Men nu er det godt nok sådan, at Jens Langkniv, den er lukningstruet på grund af støjgener. Morten, har du nogle kloge hoveder derovre, der kan trykke på de rigtige knapper, så vi kan få lov at bevare sådan nogle spillesteder som Jens Langkniv? Ja, det kan godt være. Jeg sidder her i hvert fald med de 2 politiske beslutningstagere fra Kulturudvalget, Jens Ingolf og Paul Erik. Men jeg vil nu ikke snakke om Jens Langkniv. I jeres ungdomskulturpolitiske arbejde beskæftigede jer med projekter som det der med istandsættelsen af det gamle elværk. Så vil jeg godt spørge dig, Jens Ingolf, synes du ikke, det er godt med den slags projekter, hvor foreningsløse, men meget aktive unge tager mureskeen i egen hånd og ligesom skaber en ramme omkring deres kreativitet og deres kulturliv? Jeg synes i hvert fald, at det er væsentligt, at kulturen den spiger op nedefra i det folkelige. Projektet her var jo i byrådssalen, hvor jeg stemte for, at det kunne have været et andet sted, men det er sådan set ikke det, der er det afgørende, fordi at vi gik selvfølgelig også ind for, at det skulle sættes i gang. Men vi må sige, at det, der er afgørende for os, det er, at de er aktive unge, som har noget bud på at være aktive i deres egen fritid, de skal selvfølgelig have lov til det, og vi skal selvfølgelig også støtte
de ting. At vi så måske kan ønske sådan lidt hen ad vejen, at de også bliver lidt organiseret, sådan at vi har styr på det rent kulturelt og rent tilskudsmæssigt. Det er sådan en anden sag, men der hvor det går op, det er selvfølgelig der hvor idéerne de opstår. Det handler altså om, det er svært at administrere, synes du? Nej, det synes jeg ikke, men i nogle tilfælde kan det måske være uoverskueligt. Det siger jeg ikke, det har været i Viborg, men altså det kunne man godt forestille sig, hvis ikke det ligesom er nogle steder, og det er selvfølgelig, her er selvfølgelig et af stederne, hvor man kan starte nogle ting op. Jo. Ja. Poul Erik, hvorfor synes du, det er vigtigt at støtte den slags aktiviteter som det gamle elværk? Netop fordi, at jeg er slet ikke enig med Ingolf i, at vi skal organisere og styre ikke den slags aktiviteter som dem der. Tværtimod så synes jeg, det er utrolig vigtigt, at vi i det politiske system er meget åbne over for, hvad der, som han siger, vokser op nedefra. Men det er ikke nok at sige det. Altså det politiske system så rent faktisk også følge op på det. Og det var lige før netop den her sag gik galt, fordi at den blev trukken i byrådssalen. Det var Venstre, der forlangte, den skulle i byrådssalen, i stedet for blot stille og roligt have overladt til kulturudvalget og levere de kroner. Det trak jo sagsgangene ud i 1,5 måned, og det var lige før det havde som konsekvens, at de unge mennesker her, de opgav ævret, og kommunen, de er som de plejer, de gør aldrig noget for os. Og den fik vi så alligevel reddet i land, og det synes jeg er utrolig vigtigt, at vi gør det, og det skal vi ikke organisere. Der er meget kultur, som ikke kan organiseres, men som bare skal have lov til at blomstre op. Og det kan eksempelvis også her tænkes, at det projekt, det kan godt være om et år, så er der noget helt andet dernede. Og det gør så nødvendigvis heller ikke noget som helst. For det år, der så i givet fald er gået godt, som har givet nogle oplevelser der, jamen så er det godt. Altså alt skal ikke organiseres, hvor man melder sig ind i en forening som 7-årig, og så går ud som Old Boy-spiller som 50-årig. Ja. Hvordan, Jens Ingolf, synes du, at man skal gøde grobunden for en ny kultur opstår? Jamen, hvis jeg lige skal kommentere på Lunds udsagn her, så vil jeg sige, at altså min filosofi, der laver man foreninger for de foreningsløse, netop for, at de i systemet har en god adgang også til de tilskudsmuligheder, der er. Men altså, jeg siger selvfølgelig ikke, at der ikke også kan være noget, der er frit. Det er klart, at det er det inden for alle områder. Ja, godt. Vi vender tilbage til jer to. De voksne kan åbenbart ikke altid blive enige, og hvis de skulle tage alle beslutningerne, så skete der jo aldrig noget, kunne man sige. Hvorfor ikke bare lade børnene bestemme? Ja, goddag. Jeg vil gerne byde velkommen til det der byrådsmøde. Er dette mon ren utopi? Børn i byrådet? Nej, ikke i Viborg, hvor man i et år var en del af et projekt under navnet Børn som medborgere. Oplægget kom i regeringens børnehandlingsplan fra 1988, hvor i der blev sagt, at børn skulle have medbestemmelse og medansvar. Viborg deltog sammen med 4 andre kommuner i projektet, der blev finansieret af Socialministeriet. Under ledelse af en voksen styringsgruppe blev der samlet en gruppe børn og unge, der skulle være med i beslutningsprocesserne. Ved at lytte til børnenes ønsker, blev der fremstillet en idéplan, der skulle danne grundlag for arbejdet i projektet. Planen indeholdt idéer, børn i Viborg gerne vil have gennemført. Altså vi har fået rigtig mange gode ting ud af det, og vi har fået gennemført nogle ting også. Det er udmærket. Et af punkterne i idéplanen var et ønske fra byens skateboardklub om en hal til vinterens skateboardløb. Det lykkedes endelig ved hjælp af projektet skaterne at få deres hal sidste år. Ved vores møder, som vi holdt i løbet af de sidste lange stykke tid, var kulturrådsformanden Poul Erik Lund. Han deltog personligt i vores møder. Holdt sig i baggrunden, men hørte efter ting som efter, hvad vi sagde, og efter møderne sådan noget, kom med gode råd, for han kunne høre, hvad vi godt kunne tænke os og sådan noget, og hvis der er nogen, der ved, hvor man skal henvende sig, så er det jo nok ham.
jeg tror nok, at den generelle holdning blandt børn og unge her i byen, den er, at det har været spændende for dem, som har deltaget i det og har været involveret i det. Fordi at man ligesom har følt, at man er blevet hørt, og man har fået trumfet noget igennem, som man har fået noget at tage og føle på. Ja, jeg sidder her med Mikkel og Kasper fra projekt Børn som medborgere. Men nu kunne jeg godt tænke mig at spørge, har I fået gennemført andre ting end den her skateboardhal, som vi hørte om i indslaget? Kan du svare på det, Kasper? Vi har fået gennemført en teater for børn. Vi kan komme og spille teater, og nogle dage, hvor børn de kunne komme og sælge deres gamle legetøj, og der er nogen, der holdt en tale, altså nogle børn og sådan noget. Nogle forskellige aktiviteter for børn har vi fået gennemført. Har du nogle flere bud? Ja, vi har også fået lavet en bog med nogle, da vi sendte nogle pjecer ud til alle skolerne og fritidshjem i hele kommunen, og vi fik så lidt over 200 besvarelser tilbage, som vi så har lavet en bog over. Hvor længe har det her arbejde stået på? Halvanden år. Halvanden år. Ja. Nu kan jeg godt tænke mig at vide noget om, hvordan har I arbejdet? Har I virkelig holdt møder i byrådssalen? Ikke i byrådssalen, men vi har holdt møder forskellige steder rundt i byen. Ja. Både som børnegruppe og som voksengruppe, og så sammen en gang imellem. Ja. Hvordan er de børn, der er blevet udvalgt til projektet, hvordan er de blevet valgt? Den sidste del er kommet med igennem besvarelserne fra de der pjecer, vi sendte ud. Aha. Jeg læste noget i et ugeblad, og der søgte jeg en til at være med til at lave den bog. Ja. Der kom jeg så med ind i projektet. Ja. Poul Erik, du har jo fuldt projekt Børn som medborgere på nært hold. Hvad er din vurdering? Har børnene i Viborg haft en reel indflydelse? Det har de børn, det har drejet sig om. Og det er jo ikke ret mange af børnene i Viborg. Så på den led er det jo ret begrænset. Men håbet er jo så, at det skal brede sig noget mere. Og det tror jeg så også, det har gjort. Eksempelvis har man jo også fået sat en hel del skub i elevrådets arbejde, sådan at man er den vej. Og så tror jeg, det har nogle effekter sådan omkring, at nu tager man børnene lidt mere alvorligt, men det er en utrolig lang vej. Og man kan også, altså det er jo ikke sådan, at børn skal være byrådsmedlemmer eller sidde og spilde deres tid på møder. Nej. Det betaler de sig heldigvis også for. Ja. Jeg vil godt sige tak til jer. Vi skulle have noget mere finkulturelt klar i studie 1. Hvad siger du, Lone? Ja, nu trænger vi vist til noget helt andet. Som en anden kulturudbud har vi inviteret Morten og Johnny med ind i studiet. Og de er elever nede på musikskolen i Viborg. Og de vil spille en duet af Fernando Sor, og de kan bare det der med strengene. Værsgo.
Ja, så har vi haft luppen godt og grundigt rundt i Viborgs børne- og ungdomskulturliv. Og Jens Ingolf og Poul Erik, kunne I genkende det, I så her? Eller synes I, der manglede noget? Har vi givet det rigtige billede af Viborg eller Viborgs børne- og ungdomskulturliv? Man kan ikke gengive et samlet billede af ungdoms- og kulturlivet i Viborg på 45 minutter. I har fanget meget af det centrale op, I har fanget meget af det nye op, men der er jo meget mere end det. Heldigvis da. Ja. Det er så noget andet. Men jeg synes, I har fanget sådan noget af det der er grøde i, og som peger fremad på en eller anden vis. Hvad med dig, Jens Ingolf? Synes du, der er noget, der mangler? Jeg synes, der er meget, der mangler. Der er selvfølgelig mange nye initiativer også på andre områder, men altså det her det var så mest inden for det musiske område, og det synes jeg, det er meget fint, at I har sat det under lup. Hvad synes du helt specielt, der mangler? Jamen, der har jo været i nogle lokale områder, har der været nogle initiativer til på tværs af institutioner og foreninger og også andre ting, ligesom at få nogle projekter i gang, og det lykkedes fint hen ad vejen, og det kunne man så passende en anden gang jo tage op til en bearbejdelse. Ja. Hvis nu I skulle ganske kort sige, hvad I synes, der skal satses på for fremtiden. Der kunne jeg godt tænke mig at starte med dig. Hvad synes du, der skal satses på for fremtiden inden for Viborgs børne- og ungdomskulturliv? Inden for kulturlivet? Ja. Ja, jeg synes jo, at vi skal videreføre nogle af de traditioner, som der er i Viborg, som er blevet bygget op igennem en menneskealder, og som der er virkelig mange. Vi har lige haft vores store sang- og musikaften i Tinghallen, hvor der var 900 aktive sanger og musikere osv. Og altså jeg synes, og derudover synes jeg også, at inden for sporten og så videre, der er der også nogle nye ting i gang, som kan man sige, der kommer fra en folkelig baggrund, som jeg synes, at vi skal støtte os fremover. Ja. Hvad med dig, Poul Erik? Hvad synes du, vi skal satse på for fremtiden? Jamen, som politiker, der synes jeg, at man især skal satse på at passe godt på dem, som for øjeblikket er længst ude kulturpolitisk, det vil sige længst ude for en politiker er i den her sammenhæng økonomisk. Altså, det er de foreningsløse, vi i særlig grad med politiske øjne skal være opmærksom på. De andre vil i langt større grad klare sig. Det er slet ikke så nervøs ved. Altså der, hvor der skal satses, det er hele den gruppe, som er uorganiseret. For de har behov for, at vi er opmærksom på dem. Ja. Der er også en spændende debat i gang om hvad skal man sige, de arbejdsløse som kulturarbejdere. Ja, altså der kunne jeg godt tænke mig, at man fik dem ind, og man kan sige, at de fik noget meningsfyldt i deres tilværelse ved ligesom at være medarbejder og instruktører og så videre inden for kulturlivet. Det synes jeg vil være et godt udgangspunkt. Ja, godt. Mange tak, vil jeg sige til jer to. Tak fordi I ville være med i programmet. Det var alt, hvad luppen, måske over til det her kamera, det var alt, hvad luppen kunne nå for i dag. Men diskussionen i Viborg stopper jo ikke bare, fordi vi slukker for kameraerne. Og så længe der diskuteres, er der liv i kluden. Er det ikke rigtigt, Lone? Og jeg skal spørge, Lone, hvor er det, luppen skal hen næste torsdag? For vi sender igen næste torsdag. Ja, vi sender nemlig på næste torsdag fra Agger Tange, hvor vi skal se lidt på, hvordan fiskerne de har det med biografen og teaterlivet derovre. Vi har nemlig ladet os fortælle, at de vil til at lukke biografteateret og bygge et stort badested i stedet for. Så det vil vi kigge nærmere på næste torsdag. Ja, vi ses på næste torsdag. Hej.